Hvem har ikke været i byen og oplevet et ubehageligt optrin, hvor en eller flere af gadens dørmænd har været involveret? Den generelt venlige og hjælpsomme opførsel af disse retfærdighedens vogtere har fået Farlig Fredag til at undre sig over, hvor disse unge mænd lærer at opretholde ro og orden. Vi har opdaget, at der faktisk i Aalborg eksisterer et dørmandskursus, og som fluen på væggen har vi overværet den 1 time lange uddannelse. Her følger en forkortet udgave. Først så vil jeg godt byde alle sammen velkommen. Det er rart at se så mange svulstige fyre her i aften, og det klæder jeg jo et pænt med den der bruncreme, I alle sammen er på. Okay, lad os så komme i gang. Jeg ved jo, at I alle sammen I har fået afslag fra politiskolen og så Securitas. Og hvor I så ellers har søgt hen, det kigger jo ikke så godt i skolen. Det var fandme også kedeligt i skolen. Ja. Men nu har jeg altså alligevel fået chancen for at prøve at udøve lidt magt, uden politiet de også brokker sig. Og lad mig sige med det samme. Regel nummer 1. Sig så lidt som muligt. Så virker I mest kolde, og så får I også mest respekt. Et eksempel. Biver. Forestil dig, at du står inde i døren på Hansen Today. En eller anden, han kommer ind, og så spørger han dig. Hvad koster at komme ind? Hvad siger du så? Det koster 40 kroner at komme ind. Nej, det er der, du går galt i byen, om jeg så må sige. Du siger 40. Eksempel 2. Gæsten siger, at han kun vil betale 30. Hvad gør du så? Jeg siger, det koster 40 kroner at komme ind. Forkert igen. Du siger denne gang med hævet stemme 40, og så vrider du armen om på ryggen af ham og smider ham ud på gaden samtidig med at du råber så. Eksempel 3. Et større slagsmål er i gang, da du ankommer. Hvad gør du? Se, Bjarne. Jeg prøver at finde ud af, hvem der starter. Forkert. Du starter med den først, og du slutter med den sidste, du kan se, og så hører du dem alle sammen ud på gaden, og så råber du, så er det og I skal ikke komme tilbage i aften. Hvad så med dem, der bare kigger på? De skal og hvis I skal have rigtig respekt, så giv dem en måneds karantæne. Eksempel 4. Du er ansat et eller andet sted, hvor de ikke er meget for fremarbejdere. Så kommer en hen med en anden kulør for at komme. Hvad gør du? Johnny? Jeg siger, det koster 40 kroner at komme ind. Nej, du siger for det første 40. Og så finder du på noget med, at de skal have medlemskort for at komme ind, eller at der er nok af hans slags derinde i forvejen, når han først skal komme ind, når de går ud. Og det holder du på resten af aftenen. Er det tilladt? Nej, men det ved han jo ikke. Så summa summarum. Det er jer, der bestemmer. I er der ikke for at hjælpe folk. I er der primært for at udøve noget magt. Så hvis I synes, at der er en, der ser provokerende ud, så Og hvis I synes, at der er noget tøj, der skal hen i garderoben, og så er det sgu lige meget, om det skal eller ej, så skal det hen i garderoben. Ellers er Så husk, penge til steroiderne og bodybuildingstimerne, de er ikke helt spildt. Okay? Så inden vi slutter her i aften, så sig efter mig. Så Ja, lidt højere. Så Ja, I kan godt gøre lidt højere, de skal have noget mere respekt. Så Ja, okay. Held og lykke i marken i aften.